Nikolaj Brygner. Vi er ved at være klar til en ny sæson, og dansk kontinentalcykling er blandt andet repræsenteret ved Rival Platform. Hvad er det for en sæson, I går ind til i år? Forhåbentlig så bliver det en god en. Vi har i hvert fald rigtig store forventninger til at få en god sæson og bygge videre på det, som vi startede op med sidste år, med at være mere kontinuerlige i vores succes. Og vi har nogle ret store mål, både i Danmark og i udlandet. Og hvad er det for nogle mål? Kan du prøve at sætte ord på dem? Ja, men det vi starter ud her om et par uger i Holland, og efterfølgende har vi Normandiet rundt, og som er vores første fokus. Jeg tror vi har rytterkvaliteten til at kunne køre med om sejrene i de løb, så det er helt klart det vi går efter. Og en af de rytter der skal køre med om sejrene, det er dig. Jeg hører, at du er i god form. Det er sådan noget, rytter ikke normalt helst vil snakke om, men det kan du vel også selv bekræfte, at formen er, hvor den skal være? Jeg kan godt bekræfte, at jeg er ved at være i god form. Altså, jeg har kørt godt indtil videre. De tests, vi har kørt, og jeg har en god fornemmelse, når jeg er ude at træne, og jeg kører nogle gode watt, men en ting er cykelløb, og en anden ting, det er træningslejr, hvor vi er her under kontrollerede forhold. Der kan ske så mange ting i cykelløb, som man ikke kan tage højde for inden. Men forudsætningerne for at lave gode resultater, de er helt klart på plads. Og jeg har også gjort mit hjemmearbejde, så jeg glæder mig meget til at komme i gang. Og forhåbentlig så kan det da munde ud i nogle gode resultater. Ja, og noget af det, at rygterne siger lidt, det er, at I har kørt bjergetest. Normalt vil jeg jo sige, at du er en sprinter-type, men ja. Bjergetesten endte du med at køre fra Chris Anker. Ja, det gør jeg. Ja, det kan jeg godt bekræfte. Men det skal man passe på med at lægge for meget i. Altså, jeg er jo glad for, at jeg kørte godt. Men om jeg lige slog Chris Anker, eller hvem jeg lige slog i en enkelt bjergetest, det er svært at lægge alt for meget i det. Jeg holder i hvert fald begge ben på jorden indtil videre. det er fint at få bekræftet, at jeg selv er godt kørende. En anden ting, jeg lagde mærke til, det var, at vi var rigtig mange, som var i nærheden af hinanden rent styrkemæssigt. Så det er en af de ting, som er positive i forhold til at se på vores hold som helhed. Jeg tror, at vi har løftet vores generelle niveau fra sidste år. Og det har også været en god vinter, fortalte du mig før vi startede interviewet, at du ikke har døjet med skader eller noget. Det er vel også en dejlig fornemmelse at gå ind til en ny sæson med? Ja, det er klart. Det er en kæmpe fordel, at man kan holde en god rytme i træningen, og den ikke bliver afbrudt af 14 dage med enten knæproblemer eller sygdom af en eller anden art. Så det har helt klart været en fordel for mig. Men det er også det er jo ikke noget, der kommer tilfældigt. Det gælder om at passe på sig selv, når man er cykelrytter, og være god til at have en god livsstil, udover bare det at kunne træne hårdt. Men det har helt klart været en fordel, og jeg håber da, at det kan give noget på det her starten af sæsonen. Og hvad skal du opnå i den her sæson, før det har været en god sæson? Jeg skal i hvert fald have et par UCI-sejre. Sidste år fik jeg 2 UCI-sejre, og jeg har gerne et mål om, at jeg skal blive en smule bedre for hvert år. Og der skal være en naturlig udvikling, så hvis jeg kan få en 2 eller 3, eller måske flere UCI-sejre end det, så vil jeg være godt tilfreds. Men vi skal også se på hele holdet, ikke? Det nytter ikke noget, hvis jeg kun får 2 UCI-sejre. Så er det ikke nødvendigvis været en succesfuld sæson for vores hold med det hold, som vi har. Så hvis jeg kan støtte nogle af de andre holdkammerater, jeg ved, at Chris han også kommer ind med store ambitioner for næste år, så er det helt klart noget, som vi også skal have i mente, ikke? At vi er mange, der skal
skal succes for holdet. Og netop det, at Chris Anker, han er kommet ind på holdet, kan du prøve at sætte lidt ord på, hvad det har betydet for holdet i år i forhold til sidste år? Ja, men det er klart, at en ting er, at Chris Anker, han er et rigtig stort navn i dansk cykelsport. Og jeg tror, at det giver også noget mere opmærksomhed i medierne. Folk, de begynder at vide, hvem vi er, til dels på grund af, at Chris Anker, han er kommet med ind over. Og så er han jo også bare en rigtig god cykelrytter med mange års erfaring, som især kan hjælpe nogle af vores unge rytter. Han kan give en masse videre erfaring, og det tror jeg, at vi er mange, der kan drage fordel af. Og har han gjort noget specielt i henblik på din sæson? Han er jo ikke sprinter, men han er vant der alligevel et DM. Så er der noget, at han sådan har gjort for dig personligt? Jamen det er klart, at det er mig og Chris, vi skal ikke ligge og være kaptajn i de samme cykelløb. Så på den måde er det fedt, at vi kan støtte hinanden. Jeg tror, han kan lære mig meget i forhold til at køre nogle af etapeløbene og lære mig mere omkring hele livet udenom cykelløbene i forhold til det at være cykelrytter. Og så kan jeg støtte ham i nogle af de løb, som han skal fokusere på. Jeg er også god til at være med til at holde min kaptajn fremme, og det er fedt at have sådan en som ham, hvor man ved, at han kan også afslutte et godt forarbejde. Og hvad er det for nogle løb, du personligt sådan ser at det er der, hvor du får chancen for at lave resultater? Ja, men er som sagt i ret god form her fra start af, så det bliver i de to første løb, vi har i Holland, i Drenthe og i Ryffen. Og så har vi Normandiet rundt ugen efter, hvor jeg aldrig har været heldig i de gange, jeg har kørt det endnu, men det er et løb, jeg har ret store ambitioner i, til i år. Så det er første sæsonmål, det er de to weekender, vi har i marts. Og efter det har jeg egentlig ikke så meget fokus på lige nu. Det må vi lige se, hvordan jeg kommer igennem de første forløb. Og de der hollandske endagsløb, du starter med der, hvad er det, top 10, eller er det mere end det? Eller hvad er målsætningen? Altså min målsætning, det er... Altså jeg går efter at vinde løbende. Altså jeg ved godt, hvad der skal til efterhånden. Og jeg er også overbevist om, at jeg vil have det, der skal til. Men der er så mange ting i cykelløb, der spiller ind, ikke? Men altså når jeg tager derned, så går jeg også efter at vinde. Det er klart. Nu ser jeg, om jeg kan indfri det. Sådan er det. Og så Normandiet rundt, det er sådan mere kuperet på terræn, men du har ligesom vist hernede, at det er godt, og du er godt kørende. Hvad er det, at der skal... Er det etappesejre, eller vil du prøve at køre klassement? Som udgangspunkt, så er det etappesejrene, jeg går efter. Men som sagt, så er jeg også... forbedrer mig meget på nogle af de andre fronter. Så hvis jeg ikke går ned nogle dage, så er det et løb, hvor næsten alle etaper, de ligger ret godt til mig. Så et klassementsresultat vil ikke være uden for rækkevidde, tror jeg. Og hvad er det, der har gjort, at du har forbedret dig forud for den her sæson mere? Er det bare et år ældre, eller er der noget, du har gjort anderledes? Eller noget? Det er klart, et år mere, hvor man lever seriøst som cykelrytter, det giver bare noget styrke. Men så har jeg også, som vi snakkede om tidligere, haft en god vinter uden nogen afbrydelser i træningen. Så jeg tror, det er sådan noget, der bare... Det sætter sig bare efter mange år, ikke? Kontinuerlig træning, og det er svært for mig lige at sige lige præcis, hvad det er. Men jeg er da glad for, at jeg gør det rigtigt, og jeg har udviklet mig støt sådan en lille smule for hvert år, så det, jeg tror bare, det er en naturlig udvikling, der er sket. Okay.
Tak for det.